Right, guys, we are ready for the second fight of today. Introducing first in the blue corner out of Denmark. Give a hand to Pam Pam! Først for start, bam bam. Ready. All the way back. Ready. Fight. Ind og få midten, bam bam. Sådan der. Og så få gang i din striking. Yes. Flot, rigtig flot. En gang til. En gang til. Sådan flot der. Se. Yes. Se. Over ham, bam bam. Over ham. Sådan der, bam bam. Ro på, ro på. Find dit tempo. Sæt din spark op. Yes, det er fint. Yes. Ikke lige for ivrig. Yes, rigtig flot. Ikke for ivrig, bam bam, kontrollerer. Ikke sving, bam bam. Tag din tid. Der er gået 30 sekunder. 30 sekunder er gået. Nemlig. Ikke tab hænderne, bam bam. God feint, god feint. Der er gået et minut, bam bam. Der er gået et minut. Cirkle væk, cirkle væk fra væggen, bam bam. Når han skifter, så kommer et low kick måske. Yes, rigtig fint. Flot. Sådan der. Koble den, koble den, koble. Sweep ham over, sweep ham over, bam bam. Brug til at sweep på toppen. Koble den sammen, bam bam. Se om du kan få den koblet godt sammen. Følg med, følg med. Der er gået halvandet minut, bam bam. Der er gået halvandet minut. Træk ham ned, spænd rundt. Træk ham ned, spænd rundt. Så vi brænder dine arme af. Eller pres på, eller pres på. Pres på, bam bam. Pres på. Hænderne op, bam bam. Hænderne op, bam bam. Hænderne op. Kom med jabbet. Når du siger ud til den højre, så bliver man fortsat med jabbet. Cirkle væk, bam bam. Der er gået 2 minutter, bam bam. Det er flot rullet ud. Rigtig godt. Sæt dem op. Der er gået 2.15. Sæt din spark op, bam bam. Kom med jab ind, eller kryds ind, og så følg op. Hældig flot. Rigtig flot. Igen, bam bam. Du kan også gå til kroppen. Der er 30 sekunder tilbage, yes. Bam bam. 30 sekunder tilbage. Hold presset de sidste 30. Stå til hovedet. Spark til kroppen. Skil, let's go.
Nemlig. Tag ydersiden på ham, når det er. Ud på ydersiden, ja! Rigtig godt, Bam-Bam. 15 sekunder, Bam-Bam. 15 sekunder. Hold ham nede, bare træk tiden, Bam-Bam. Træk tiden ud. 10 sekunder, Bam-Bam. Bare hold ham nede, hold ham nede. Hvis ikke du kan mærke, så hvis jeg gør dig, så slip den, og så kom op, eller spænd rundt. Når du har med, bare træk ham frem, spænd rundt på, og så får ryggen på, så går du ind på en bottler, eller du kan tage ryggen på. Dit kryds, Bambam, det ligger rigtig flot, da du tog udsiden der. Når du lukker op dit kryds, kom ud på udsiden af ham, på din sagde position. Så sæt det op, ja, den sad lige rundt på søde. Luk ud på udsiden, tag den ud fra udsiden, så går for mig en gil, og så sæt tingene op. Rigtig flot, rigtig flot. Kom så, kom så flot. Kom nu, det er det, du er lavet til. Let's go. Tempo fra starten af, Bambam, ind og få midten, og så få gang i dine hænder og op med paraderne. Kom, ind og styr ham. Sådan der. Kom først fra starten, Bambam. Hold presset. Flot, flot. Udmærket for reaktioner. Ikke tabe hænderne, Bambam. Ja. Der er den der Bam-Bam form herovre. Se om du kan koble den, Bam-Bam. Don't hurt the cage. Bam-Bam, venstre, få venstre underhook, få venstre underhook. Sådan der. Ja. Husk, du må lave en flik. Opkig til hovedet. Du må gerne opkig til hovedet. Se om du kan komme. Spark ham i hovedet, hvis du kan. Spark op til hovedet. Gå et minut, Bam-Bam. Du skal op og stå nu. Op og stå hurtigt. Spark op og stå. Sådan der. Cirkel væk fra buret. Se om du kan fange den. Ja. Hold. Koble den. Koble den. Koble den. Til den anden side. Få ham herover til os. Bam-Bam. Brug den til at sweep. Få højere underhook. Højere underhook på ham. Sådan der. Ja. Der er gået halvandet minut, Bam-Bam. Op at stå, op at stå, op at stå. Op at stå, Bam-Bam. Op at stå. Op at stå. Op at stå. Hurtigt sådan der. Ja. Ind og presse. Han er lige så klar. Yes, yes. Igen, spark. Ja, udmærket. Husk, hvis du godt kan sparke. Hænderne op, Bam-Bam. Sæt sparken op. Yep. Hænderne op, Bam-Bam. Tag ydersiden. Op og stå, Bam-Bam. Op og stå, kom så, Tam. Det er sidste, Bam-Bam. Kom nu op og stå. Bam-Bam. Op og stå. Op og stå. Der er gået 2,5. Der er gået 2,5, Bam-Bam. Du kan ikke ligge der. Du kan ikke bare ligge der. Op og stå. Men. Hænderne op, Bam-Bam. Hænderne op. Hænderne op. Det er flot. Flot, Bam-Bam. Ikke sådan. Cirka 15 sekunder, Bam-Bam. Der er cirka 15 sekunder. 15 sekunder, Bam-Bam. Hold tiden. Hold tiden. Ja, tak. Ja, Bam-Bam. Tre dybe, tre dybe. Den fra sæt op, træk arm. Den får 1-1 nu. Du skal vinde sidste runde. Hvis ikke du vinder sidste runde, så
ryger du, så er du ikke videre til den anden. Så det her, du skal hanke op i bollerne, og det er nu, det gælder. Sidste runde skal vendes. Du skal være først fra start, du skal holde presset. Pas på med ikke at overhovede midt på din slag, fordi han skyder også på dig. Ja. Så vær klar på det. Ja. Hold det fokuseret, lad være at blive for vild. Lad være at blive for vild. Slik imod, ikke? Kom lidt mere til kroppen, så sæt dig op til hovedet. Bam, bam, det er din kamp. Kom først fra starten. Let's go, Terry. Let's go. Let's go. Du gør det meget bedre, når du presser ham. Kom nu. Ikke ned og ligge. Det er din runde nu. Vend den overbevisende. Det er 3 minutter med alt, hvad du har. 3 minutter med alt, hvad du har. Kom så, Emil! Kom først fra start af, Bam Bam, og hold et højt tempo. Jamen, han har været på bagfoden. Op med om det. Få gang i hænderne, Bam Bam. Få gang i hænderne, sådan der. Godt! God fans! Jeg kan lide det. Sådan der, rigtig godt. Den er god, den der, Bam Bam. Den er god. Brug til at sweep, kom øverst, sådan der, ja. Hold toppen, Bam Bam. Få højre underhook, få højre underhook og hold den. 30 sekunder er gået. Sådan der, ja, Bam Bam, rigtig godt. Du dominerer den her hele runden. Du dominerer den her hele runden. Hold den der, Bam Bam, kom øverst, kom øverst, kom øverst, sådan der, ja. Alt hvad du har den sidste runde her, champ. Alt hvad du har. Træk vejret, Bam Bam. Træk vejret. Der er gået et minut. Træk vejret. Få gang i nogle små slag. Få gang i nogle små slag. Han skal ikke op! Han skal ikke op! Se om du kan fange Dagestani henkom. Bam Bam. Post jer op og slå. Post jer op og slå. Ellers bliver du rejst op. Post jer op og slå. Du kan ikke ligge og campe. Jeg elsker jer. Tak.